Denne video præsenteres af checkin.dk. Lars, der er lagt op til topopgør i morgen på Mascot Park i Silkeborg. Hvad kan vi forvente at se af Hobro-holdet? Jamen, jeg håber på, at vi følger op på det gode, den gode intensitet og det gode spil og koncentration i kampen mod Horsens. At vi skal ud og ride videre på den bølge, hvor vi egentlig genfandt noget af det fra efteråret, hvor at, vi simpelthen bare var der for hinanden, og der var kamp om hver eneste bold. Nu har Jesper Bøge container i morgen til kampen. Hvem skal overtage hans plads på højre bak? Det er et godt spørgsmål. Det er noget, vi varsler med. Jeg har selv været i spil, men vi er lidt bange for, at de stiller med rundt Seve, så det passer ikke lige over for mig. Nej, der har vi en tre kandidater i spil, og det bliver sådan lige lidt taktisk bestemt, hvad det er, vi vælger. Så til sidst, vi kan se, at Nordic Bet Liga, eller Nordic Bet har også 3,55 på Hobro og 1,97 på Silkeborg. Er Silkeborg også favorit at se i dit perspektiv? Jeg tror, det bliver en rigtig lige kamp igen. Og det kan lige så godt blive os som dem, så altså det der odds, det ligger ikke så meget i. Vi går ind til at ud for at vinde den kamp der, og det tror jeg også på, vi kan. Hvis vi spiller ligesom vi gjorde mod Horsens, så slår vi også Silkeborg.